her, jeg tester lige mit video-setup. Jeg vil gerne have et rimeligt fast setup, så jeg kan tage noget video, skyde op på YouTube og dele det på bloggen så hurtigt som overhovedet muligt. For hvis det bliver for besværligt for mig, så bliver det ikke så godt. Det ved jeg. Men det her, det virker som om, at det godt kan køre i hvert fald. Så jeg stiger afsted, men for at det ikke kun skal være test det her, men også noget med noget indhold, som I kan bruge til et eller andet, så vil jeg i dag lige fortælle kort om mit første blogindlæg, hvor jeg kommer lidt ind på det her med den her lille hæfte folder på, jeg laver om manuel fotografering. Det kommer ikke kun til at handle om manuel fotografering. Der kommer også noget med nogle indstillinger, hvor man har prioritet på lukketid og på blændeåbning og sådan nogle ting. Det kan godt være, at det ikke siger der noget lige nu, men det bliver forklaret meget tydeligt. Så bare hold det. Det, som der også kommer med i hæftet, det er noget med, hvordan du beskærer dit billede, eller hvordan du placerer ting i billedet, som du gerne vil have i fokus. Og det er nemlig ikke så mange tror lige i midten. Det er noget med at placere tingene i en tredjedel af billedet, enten vertikalt eller horisontalt. Det er den måde, man bedst fremhæver ting på, for det kan jeg også godt lide at kigge på. Det er derfor mange malere i guldalderen, de er placeret vigtige objekter i det gyldne snit. Ganske enkelt. Når vi taler om manuel fotografering, så bestemmer du selv lukketiden og blændeåbningen og følsomheden af filmen, bagpladen i dit kamera. Og derved så kan du bedre styre dine billeder og være en lille smule kreativ her. Den ene ting, som jeg vil sætte fokus på her i dag, det er dybdeskarphed. Og det styrer du typisk ved at ændre på blændeåbningen i kameraet. Hvis du har en meget lille blændeåbning, så er dit billede skarpt i dybden. Det vil sige, at det er skarpt foran, i forgrunden og i mellemrunden og i baggrunden af billedet. Hvis du har en meget lille åbning. Det vil sige, at du har stor dybdeskarphed. Hvis du har en meget stor blændeåbning, så er billedet kun skarpt på et lille område. Og det vil sige, at hvis du stiller skarpt på min hånd her, så vil mit ansigt typisk være uskarpt, og mine fingre her vil være uskarpt. Det vil sige, at det kun er lige det her, der står skarpt. Og så får man den her helt utydelige baggrund, som jeg vil vise på et billede her. Det er en effekt, som jeg smager godt kan lide i portrætfotografering for eksempel, så man har fokus på personen. Hvis man for eksempel er til en bryllupsreception, hvor der er mange mennesker, så kan det give rigtig god mening at lave baggrund uskarpt, sådan så at der ikke er for mange mennesker eller andre elementer, der forstyrrer det, man egentlig gerne vil have. Det man egentlig gerne vil tage et billede af. Omvendt i landskabsfotografering, der vil man typisk gerne have en stor dybdeskarphed, så det er både forgrunden og det mellemliggende stykke og baggrunden, der står fuldstændig skarpt, og derfor så kører man ofte med en meget lille blændeåbning. Det giver også god mening, at man er ude i naturen, der er som regel meget lys, så det er ikke noget problem. En lille blændeåbning kræver mere lys end en stor blændeåbning. Det siger næsten sig selv, der kommer mere lys ind i et kamera, når du har stor blændeåbning, end du har det. Men det var lige kort i dag om lidt manuel fotografering, dybdeskarphed. Håber du fik lidt ud af det. Vi ses snart igen. Ha' det godt.